Hej og velkommen til Kære Uld Strik, en YouTube-kanal om kærligheden til uld. Jeg hedder Helle og har glædet mig til at vise dig, hvad det er, jeg har fået af pindene, og hvad jeg har på pindene, og hvad mit drømmestrik er. Så vi starter med de færdige projekter, og vil sige tusind tak, fordi du ser med, og håber, at du får en dejlig, stille strikkestund, og tusind tak, fordi du har valgt at gøre det i selskab med mig. Færdige projekter, så er det jo lidt tid siden sidst, og af færdige projekter, så har jeg strikket lidt sommertoppe faktisk. Det første, jeg har fået færdigt, det er en sommertop til min datter, som er en mini peacock tee fra hendes bog Børnestrik, mere kærlighed på pinden. Og den er strikket i Arezzo Lin, som er lidt tyndere end hjertegarn. Ej, det slutter vrøvl. Er strikket i Arezzo Lin fra hjertegarn, og som har en lidt tyndere løbelængde end for eksempel Drops Bell og Sandnes Garn Line. Og det var egentlig, fordi jeg havde strikket en sommer-t-shirt til mig selv, som også var en peacock tee. Og det her mønster var jeg simpelthen bare så vild med, så det synes jeg egentlig også, at jeg ville strikke igen. Og så var det ligesom en oplagt mulighed med det sommergarn, jeg har, at det var skulle være en lille t-shirt til min datter. Og for en gangs skyld har jeg strikket forud, fordi det her det er vist nok en størrelse, ja i hvert fald en størrelse 3 eller 4 år, og hun bliver 3 til foråret. Så hun vil i hvert fald nok kunne passe den her i år 2024. Og måske også næste år med. Han strikker lidt stor, men det tænker jeg, det gør jeg ikke noget, så kan hun passe den lidt længere. Så den er jeg blevet færdig med her i efteråret. Og hvis vi fortsætter lidt med det der med sommergarn, fordi jeg blev sådan lidt glad for at strikke i sommergarn, så er jeg også i gang med en scrappy striber, som jeg kan vise et billede af. Og det er jo den, som Pia Trans, det tidligere 50 Fabulous, og som nu hedder Miss Knits på Instagram, har designet. Og egentlig så tænker jeg faktisk, at den burde hedde Scrappy Memories, fordi det garn, jeg strikker i, er faktisk også noget Arezzo Lin. Jeg har noget Arezzo Lin. Jeg havde noget Arezzo Lin i rest fra en Tena t-shirt, jeg har strikket for, ja, 4 år siden eller sådan noget. Måske nok snarere 5 år siden. Og ja, så havde jeg den lyseblå farve, som er fra t-shirten, jeg lige viste før. Og så havde jeg noget Drops Bell, og jeg havde noget Sandnes Garn Line. Og jeg ved godt, når de to ikke sådan vinder helt i løbelængde, så bliver det ikke sådan helt det samme udtryk. Men så alligevel, så satte jeg dem sammen, og jeg spurgte også på Instagram, hvilken farvesammensætning I synes var den bedste. Og ud fra det, så begyndte jeg faktisk bare at strikke på den. Og jeg synes faktisk, at den har været rigtig fed at strikke. Jeg er ikke blevet færdig med den endnu. Jeg tror faktisk, at siden jeg lagde et billede op af den på Instagram, så har jeg faktisk ikke strikket på den. Men den er i hvert fald rigtig fin, synes jeg. Den bliver rigtig fin. Jeg mangler lidt af kroppen, og så ærmer selvfølgelig. Og der tænker jeg bare, at jeg strikker ind, til jeg ikke har mere garn. Jeg er lidt spændt på størrelsen, fordi jeg tror måske, jeg har valgt en størrelse, som er lidt til den lille side. Men nu ser vi om den ikke kan gå alligevel. Ja. Så den er jeg i gang med. Og en anden ting, jeg har været i gang med i 2023, og som jeg har fået færdigt, er et par strømper. Og det er sådan en par vanilla socks, hvor ja, I kan nok kende farven. Det er autumnal ballerina fra Lonely Sock Lady. Og der er lige sådan en lille mønsterbord på ned af skaftet. Og ellers så med den dertilhørende kontrastfarve. Og hælen er egentlig inspireret lidt af Christina Birk, som har
som i tidligere i 2023 fortalte lidt om, at hun strikkede faktisk en ribhale. Altså bare strikkede et stykke på x antal centimeter i rib. Jeg tror, jeg har strikket måske 4,5 max 5 cm rib på min, i stedet for at strikke en hæl. Og det sidder egentlig udmærket på foden. Det var bare for at prøve noget andet. Og det er udmærket. Altså, det er ikke den hæl, der sidder bedst. Nu kan jeg se, at hun har også udgivet en anden opskrift, der hedder Gudrunstrømper, hvor det er en helt ny type hæl. Så den er der sådan lidt spændt på, om vi også skal til, og om jeg også skal have prøvet en dag. Men ellers vil jeg sige, at den hæl, jeg tror, der sidder bedst på mig, den kan jeg selvfølgelig ikke huske, hvad hedder, men det er den type hæl, hvor man henter, altså hvor man også laver en form for vævestrik. Og jeg havde den på min flow socks, kan jeg huske, da jeg strikkede den sidst. Og jeg har faktisk også strikket et andet par lunestrømper, hvor det er med den type hæl. Ja. Så det har jeg fået færdigt, og ellers så har jeg strikket en masse krøllekants tøfler. Og en masse, altså, ja, det er måske så meget sagt, men jeg har i hvert fald strikket 3 par. Og det kom så af, at jeg havde noget Sandnes fritidsgarn liggende i mit garnskab, som du kan se her bag ved mig. Og det havde jeg jo brugt til at strikke en Stonewood af Scandia Knits. Og så havde jeg også et par andre nøgler, Sandnesgarn, som jeg faktisk havde fået af Jeanette Froregaard i en værtindegave. Og det havde jeg så tænkt, jamen, hvad kunne der blive af det? Og så havde jeg også fået noget bukligarn. Og Jeanette havde faktisk foreslået mig, at jeg kunne strikke nogle krøllekants vanter eller nogle krøllekants tøfler. Og det var, er det 2 eller 3 år siden efterhånden, hvor Rillerut, som jo også hedder Rillerut på Instagram, havde udkommet med de her opskrifter, hvor der, altså, man havde de her bukligarn, man brugte til at lave sådan nogle fine, fine manchetter og fine kanter, som er de der, som man kalder krøllekanter. Og så tænkte jeg, jamen, det kunne da være meget sjovt egentlig lige at prøve at strikke sådan nogle. Og den første par, jeg strikkede, det var faktisk til en mandelgave til jul, som skulle med i sådan noget mandelgavespil. Og der var det så min svigerinde, der vandt krøllekants tøflerne i første runde, og så synes min svigermor, at de var så fine, så dem tænkte hun, jamen, hvis det nu var sådan, at der var noget, hun kunne ønske sig i fødselsgave, så hun er fødselsdag i januar, så ville hun gerne ønske sig sådan nogen også. Så kom jeg i gang med at strikke par nummer 2, og fik givet dem i fødselsgave, og det blev modtageren også glad for. Og så det sidste par, som jeg har valgt at strikke, det var så for, ja, dels for at få brugt det fritidsgarn, jeg har. Og så købte jeg lidt bouclé-garn til, fordi mangler jeg så lige til at have. Det bliver faktisk til Sofies dagplejemor, som en form for gave til hende, når min datter så skal starte i, inden min datter skal starte i børnehave. Så altså ikke færre end 3 par af det. Og to andre projekter, jeg også har fået færdigt. Jeg kan jo så ikke vise krøllekantstøflerne lige nu. Hvor skal jeg se? Hvad skal jeg tænke mig om? Jo, prøv lige et øjeblik. Yes, jeg skulle vise krøllekantstøflerne. Og de er den udgave, jeg har strikket her. Det ser sådan her ud. Og med det her. Altså man kan sige, det var, jeg har også lavet sådan en, ja, sådan en gummi. Og lige lidt fnuller på. Jeg har også, der er sådan noget gummimælk, jeg har købt, som jeg har sat, har penslet på bunden, sådan så at bunden ikke slides op så hurtigt. Meget sød og meget enkelt projekt egentlig. Det er hurtigt strikket. Det bliver strikket på store pinde. Og det er da også sjovt, det der med, at man strikker en forholdsvis stor fod, og så man så får vasket, og så strikker man det her krøllekant i bouclé-garn som et rør og syr på bagefter. Og så kan man jo selvfølgelig give sin
fod lidt af det der gummimælk, sådan, så det ikke slides op så hurtigt. Men det er jo faktisk rigtig sjovt at strikke. Altså, det store fodstykket, det er det, der er sjovest. Og selve buklegarnen, det ved jeg ikke. Altså, men igen, det er på store pinde, så det kan forholdsvis hurtigt at strikke det. Så alt i alt, så var jeg faktisk rigtig glad for at strikke dem. Og jeg tænker også, at det er sådan rigtig, de er bare rigtig lækre. Så jeg havde også overvejet, om jeg selv skal have et par. Men ja, nu blev det lige sådan. Jeg havde bare lige lyst til at strikke noget til nogle andre end mig selv også. Så ja. Og apropos det der med at strikke til andre end mig selv, så havde jeg noget. Altså meget af det, jeg har strikket de sidste 3-4 måneder, det har faktisk handlet om, dels at få brugt noget af det, jeg har i mit lager, og dels så handler det også om at få tænkt lidt på, jamen, er det noget, der kan glæde nogle andre end mig selv? Fordi der er også mange ting, hvor jeg lidt tænker, nogle gange så synes jeg, at jeg i perioder, så strikker jeg helt vildt meget til mig selv. For uden det der med, at det må også gerne være selvfølgelig et sjovt og rart projekt. Jeg havde noget Jaku 416 garn, som jeg havde en rest af, og ud over den hue, som jeg har sendt min søn med min søn i skole, så brugte jeg det faktisk lidt, det der med at strikke huer som en form for kursusstrik. Så jeg har strikket ikke færre end 2 hipsterhuer. Hipsterhue opskriften fra Petit Knit, og der har jeg brugt 2 tråde Jaku 416 fra Kammerose. Det her, det er den lyserøde udgave, og det her, det er til min datter, som jeg tænker, hun kan bruge, når det bliver, altså hun kan også bruge den nu, men lige nu, når hun er de der 2 år, så er det måske bedre, at hun har sådan en hue, sådan en elefanthue, eller hvad de der huer, som går ret godt ned over, og også ned i halsen. Men altså, ellers så sådan en, hvor hun har en jakke på, så synes jeg egentlig også, den er ret sød. Sådan en lyserød. Og det her, det er faktisk garn, jeg har købt hos en forhandler, som jeg mødte nede ved Kreative Dage i Fredericia, da jeg var dernede. Jeg var dernede om søndagen og mødtes med en veninde et par timer, og hvor vi gik rundt den søndag, hvor det regnede allermest, og hvor det var frygteligt, frygteligt at køre på motorvejen ned til Fredericia. Ej mand, sikkert vær. Men altså, frem kom jeg, og jeg fik købt, jeg fandt det her Jaku-garn på tilbud, fordi Jaku, den udgår faktisk. Så jeg fandt en lyserød, jeg tror det var en 5-6 nøgler, jeg købte af den i lyserød for 35 kroner. Og så købte jeg også en lysegrå farve. Jeg tænker, det kan man. Altså, det er jo det her Superwash Merino, som er bare. Ja, nem at vaske, men også er bare dejligt, dejligt blødt. Der er ikke nogen af ungerne. Jeg har også strikket en sweater til min søn i den. Det er bare et rigtig lækkert garn. Og jeg synes egentlig, det holder også ganske fint. Så det er ikke færre end sådan en 5-7 projekter, der er blevet færdige inden for de sidste 3-4 måneder. Og ja, det skal også siges, at jeg har jo holdt lidt en pause med at lave afsnit til jer derude, og det ved I jo også godt, hvorfor. At jeg sidder lige primært med mine fridage og skriver bog, så ja, det vender jeg lige tilbage til. Men udover på Kreative Dage, at jeg købte noget Jaku 416, så købte jeg faktisk også noget rigtig lækkert uld fra G-Uld. Jeg tror, det var gulds nummer 3. Jeg faktisk købte i sådan en rigtig fin støvet grøn farve, og den har jeg tænkt mig at sætte sammen, fordi så har jeg lyst til, hvis vi skal over i noget drømmestrik, har jeg lyst til at strikke en Utilde cardigan, som ser sådan her ud. Den findes i Lene Holm Samsøs Heather Hill. Og den har jeg simpelthen haft lyst til at strikke, lige siden jeg så, at Anne Brygger fra Bryggerstrik Strikker, hun har strikket sådan en Utilde cardigan. Jeg tror faktisk, det er snart over et år siden, hvis ikke 2 år siden, at Anne viste den, hvor hun havde købt sådan en rigtig fin solskinsgul farve. Og da jeg så den grønne, så vidste jeg med det samme, at ej, det skulle blive til sådan en. Så det har jeg købt 3 fede af, og som jeg så skal sætte sammen med en mohairtråd, en grøn mohairtråd fra Knitting for Olive.
som jeg egentlig havde tænkt, at jeg skulle have strikket en mohair sweater nummer 2, tror jeg nok. Men det, ja, det blev ikke rigtigt til noget. Jeg kom aldrig rigtig i gang med den. De der to tråd mohair, det er ligesom om, at ja, det kan jeg ikke rigtig sådan komme i gang med. Og det kom så lidt af det her med, at altså, jeg er ret vild med at strikke lace-mønster, og ja, som jeg har strikket på det her, og det tænker jeg, det bærer mig sådan ret meget igennem. Jeg har sådan været meget optaget af det der med, hvad er det egentlig, sådan, jeg kan lide at strikke lige pt. Og selvfølgelig, det tænker man altid over, hvad man har lyst til at strikke, men sådan, hvis det nu var sådan, at for eksempel, at nå, jamen, jeg strikker i sommergarn også, selvom at sommeren for længst er forbi, jamen, hvorfor ikke, hvis det nu er det type projekt, jeg har lyst til at strikke, så strikker jeg, så det er færdigt. Nu har jeg snakket meget om det der med, at jeg bruger sådan, altså jeg har kigget meget på min samling derinde, og har også kigget meget på, hvad havde jeg egentlig af alle mulige nøgler, som jeg ikke havde fået brugt op, og hvad kunne de her garn, og hvad kunne de bruges til sådan af projekter, hvad ville det kunne bruges til? Og der prøvede jeg, ligesom jeg havde sagt sidste gang, tror jeg nok, at det var ret grænseoverskridende. Noget af det, sådan, jeg er dårlig til, det der med, at jeg er vildt god til måske at købe noget garn, og så ved jeg lige præcis, hvad for et projekt, det skal bruges til. Men er der for eksempel garn til års, så er det det der med at sammensætte forskellige typer garn og kvaliteter og så videre, og så prøve at bare prøve at strikke noget sådan lidt i fri leg, uden at man sådan lige nødvendigvis ved, hvad for et resultat, der kommer ud af det. Så det der er sådan lidt mere frihåndstrik. Måske er det også derfor, jeg bliver måske aldrig helt tilhænger af Lærke Bagger, fordi det er jo det der med, at hun siger, jamen, sæt nu bare noget sammen, gør noget, og så prøv dig frem, fordi alt andet lige, så skal det nok blive fedt. Jeg tænkte, nu prøvede jeg at sætte noget sammen, fordi jeg fandt nemlig nogle rester, og så tænkte jeg, jeg havde den her begynderjakke, opskrift fra Petit Knit, og så tænkte jeg, jamen, hvis jeg nu sætter to tråde sammen med et eller andet, hvad kan der så blive ud af det? Og det her projekt, det blev jeg faktisk rigtig meget bidt af at strikke, så det har jeg fået strikket færdigt i løbet af, det var i løbet af oktober måned. Jeg startede inden efterårsferien, og da vi nåede til lige efter efterårsferien, der var stort set færdig med den. Og det var ved at sammensætte sådan noget som nogle blå nuancer, og nogle grønne og grå nuancer. Ligesom lige se, jamen, hvordan kan de sættes sammen. Ja. Så den har jeg strikket til Sofie, og så har jeg fået sådan syet sådan nogle grønne trækknapper på, som jeg også synes er rigtig fine. Det eneste, der er ved det, det er det her med, at jeg synes lidt, at altså, jeg ved ikke helt, om den bliver ved med at passe hende. Det kan godt være, at ærmerne de er blevet lidt for korte. Så ja. Men ellers, så det var mega sjovt at strikke, og det tænker jeg også sådan lidt, at det kan jeg godt måske en anden gang springe lidt ud i, og prøve ligesom at sætte nogle rester sammen. Også fordi, altså, det eneste, der er ved den her, det er, måske vil jeg ikke lige sætte mohairtråd til normalt, hvis det er til babybørnestrik. Nu har jeg så gjort det ved Sofie, fordi hun bliver 3 næste gang, så jeg tænker, det gør jeg ikke så meget. Og det er ikke sådan helt op i den øverste del af trøjen, så hun kan få det i munden. Men det tænker jeg faktisk på, at der kunne jeg godt tænke mig at strikke sådan en, og det her tror jeg også, jeg har sagt før, det er også lidt inspireret af Marie, som har podcasten Broom Road. Maria, hun havde vist strikket en marled cardigan, hvor man fra Stephen West, hvor man sammensætter, jeg tror det er 2 tråde fingering, og der har jeg det lidt svært, fordi jeg synes den her, altså når det bare er altså mohair og sådan tråde fingering, så synes jeg så lidt, at det bliver sådan, det må heller ikke blive tungere. Altså fordi det skal også være sådan, at når det så er en fuldvoksen, altså når det er sådan, ja, når det er sådan en som mig, der skal bruge sådan en cardigan, så tænker jeg, at den må bare helst heller ikke blive for tung, sådan så den trækker nedad. Men igen, ja, så tænker jeg, at det er nok fint, at den ikke, ja. Igen, så kan jeg kan altid slå op til den, og ellers så må jeg sige, jamen, så må jeg travle op og starte forfra. Men det kunne også være rigtig spændende at prøve at strikke sådan en, hvor den er sådan i
alle mulige farver, faktisk. Yes. Ja. Det tror jeg faktisk, det var alle mine projekter, som jeg så nogenlunde blev færdig med i både i løbet af 2023 og så nu her i starten af 2024. I øvrigt, glædelig jul og godt nytår her den 29. januar. Ja. Noget af det, jeg så har været i gang med, og som jeg er kommet rigtig langt med siden sidst, det er bor i den her projekttaske. Det er min It's Not a Sweatshirt shirt, havde jeg nær sagt, som jeg har her. Den er fra Knitting for Olive, og der er jeg kommet et godt stykke ned på kroppen. Og den bliver strikket i en tråd, Manustel Uruguays Alegria, og så en tråd alpaca lace fra Painters Yarn. Og jeg synes, den er så fed, fordi den giver det her, altså det er jo Alegrien, der har de her mange farver i sig, som egentlig sådan er bordeaux og grøn og turkis og ja, en sandfarve tror jeg faktisk også der er i, og pink. Og så er det ligesom, at altså den gennemgående farve er bordeaux, og så er det så med en tråd med det der bordeaux alpaca lace tråd til, så er det ligesom om, at den bliver, altså den får den her lækre bourgognefarve. Yes. Så den er jeg ja, i hvert fald halvvejs med kroppen. Ja, sådan lidt over halvvejs med kroppen, tænker jeg lidt. Så er der et projekt, jeg har haft syltet en del. Det har ligget og marineret længe. Og jeg ved faktisk ikke, om jeg har fortalt, at jeg har lavet den om. Det tror jeg faktisk, jeg har. Det var Lønstrup cardigan, som jeg har lavet om til, at det skal blive til et pudbetræk. Og jeg har lavet det om, fordi jeg tænkte, jamen det blev ikke til en cardigan, jeg ville gå med. Så og mønstret fejler ikke noget, jeg synes heller ikke garnet fejler noget, og jeg gider ikke rigtig travle det op. Men jeg synes egentlig, det bliver ret fedt med de her striber. Så jeg vælger altså at strikke videre. Jeg har samlet projektet, altså syet det sammen, og så strikke det rundt i stedet for, så på den måde at strikke det færdigt. Jeg sætter tre striber mere på, og så en ribkant, og så vil jeg sige, at så har jeg et fint pudbetræk til den i stedet for. Så vil jeg hellere bruge garnet på noget, hvor jeg tænker, at det giver mening for mig at bruge det, end at det ikke kommer til sin ret, eller jeg skal til at travle det op, eller lave det om, eller whatever. Så det sidste, som jeg har, det er faktisk det der Sandnes fritidsgarn, som jeg talte om før, hvor jeg har vist de der krøllekantsvanter. Tøfler. Det var, at jeg ville gerne lige øve mig lidt mere på flerfarvestrik. Og derfor så har jeg slået op til nogle vanter. Det er bare sådan egen fri fantasi. Og der, jeg er stoppet ved det, at jeg skal til at strikke en tommel på. Så det skal nok det skal jeg lige bruge en eller anden dag eller aften på lige at gennemskue, hvordan jeg gør det. Garanteret ved ligesom at lige kigge på en anden opskrift for det på, hvordan man laver en tommel tot der, og så ellers bare strikke det ud af. Og den bor i den her projekttaske fra Cambridge Units. Og ellers så er der faktisk egentlig ikke så mange planer eller sådan en drømmestrik for nu, fordi jeg har hvad er mit fokus lige nu? Altså mit fokus har været lidt at kigge på mit garnskab faktisk, og så få jeg var gået lidt død i at registrere alt mit garn på Ravelry, og jeg kunne se, at Benedikte fra Fiberfryd har gjort lidt det samme. Så en eller anden dag, der tog jeg mig simpelthen sammen, og så sagde jeg, nu har jeg simpelthen lyst til at få alt mit garn sorteret og registreret på Ravelry, så jeg har fået opdateret min
stash på Ravelry, så man kan se, hvad det er for noget garn, jeg har. Og jeg, sådan, jeg selv har et overblik over, hvad det er, hvad jeg har. Og nu kan jeg så se, jeg så lige med hos Jeanette Fruergaard og Ellen Bisgaards en strikkepause, at de har også været, at Jeanette har registreret sit, har lavet sådan nogle bundles, og det synes jeg, det lød lidt interessant. Det gad jeg godt at vide, hvad noget mere om, hvordan hun har gjort det, men det kan være, jeg kan spørge Jeanette en dag, eller hun vil vise det en dag. Fordi det, nogle gange det der med, altså, hvad kan man strikke af ting og så videre, det kunne jo være lidt interessant sådan at finde ud af, om nogle ting, det ved jeg sådan, det finder jeg ud af undervejs med garnet, hvad skal jeg strikke i det. Og andre ting, det, sådan, det skal jeg lige bruge lidt tid på at finde ud af. Her for nylig, der kom jeg i tanke om, at jeg havde noget newzealandsk lammeuld. Og hvad jeg troede, jeg kunne have brugt det til, det kunne jeg så slet ikke bruge det til alligevel. Og så kom jeg faktisk i tanke om, at Ellen Bisgaard havde jo lavet sådan en sammenstrik, hvor den hed, jeg tror det var sådan en Paul Klee sweater, som er taget ud fra en, jeg tror det er en kunstner. Den sweater, den er faktisk rigtig fin. Det er sådan med nogle forskellige tern, og Ellens egen version er også rigtig, rigtig flot. Og der lige pludselig slog det mig, at så kunne jeg bruge, hvis jeg bruger to tråde, så tror jeg faktisk godt, at jeg kan bruge. Jeg har nogle forskellige farver, som jeg kan sætte sammen, så jeg kan faktisk få sådan en sweater ud af netop det garn. Og så i kombination med noget andet. Men det skal jeg nok sige noget mere om, hvis jeg, når vi ikke når dertil, hvis jeg kommer i gang med den. Så det har været noget. Det har været sådan noget med at rydde op i mit lager og se, hvad jeg har. Og så er der også noget garn, som jeg har solgt. Det overskydende bouclé-garn, som jeg havde tilbage, der var kun et nøgle, så det var sådan set ikke sådan en større formue. Men jeg tænkte, når jeg ikke kunne bruge det mere, så kunne jeg så godt sælge det. Og så har jeg fået det solgt, og jeg havde også noget Især Spinny, som jeg solgte på Recraft. Og noget har jeg givet væk i gave, og ja, sådan få ryddet lidt op og tænkt lidt på, jamen, hvad havde jeg egentlig sådan mit lager, og hvad vil jeg gerne strikke på fremadrettet. Det er jo også sådan lidt, ja, det er jo også lidt dejligt at tænke på, det man sådan har, og hvad man sådan godt kunne tænke sig at strikke, og kan se frem til at få strikket et drømmestrik. Jeg skal lige se i min notesbog, fordi nu er det jo lidt tid siden, at jeg har podcastet sidst, så og der har jo løbet meget vand i åen siden sidst. Så jeg skulle lige se, hvad det var. Jeg har tænkt meget på også sådan noget som følgetråde. Og hvad for nogle følgetråde, jeg gerne vil have. Og noget af det noget af det har jeg købt på tilbud. Jeg har købt noget følgetråd på tilbud, som jeg selvfølgelig også skal have brugt og lige prøvet lidt af. Jeg har prøvet Midnight Sol fra Kammerose før, den skal jeg have prøvet. Og den der Knitting for Olive. Og ellers så tror jeg, at jeg vil prøve at gå lidt væk fra de der mohair følgetråd, men det har jeg også sagt før, så det ved jeg ikke sådan helt om jeg kommer væk fra eller ej. Og jeg har også, jeg har solgt en garnvinde og fået en anden en. Og jeg tror, det hedder vel nok ikke garnvinde. Det hedder et krydsnøgleapparat. Ja, for garnvinde, det er den der, det er den der, man folder ud og folder ind, ligesom en paraply. Men krydsnøgleapparatet har jeg fået solgt, og det er i dag på vej videre. Jeg har haft sådan en periode, hvor jeg både har været kreativ og prøve at opdage nogle nye sider, for eksempel det her med at sætte forskellige ting sammen på kryds og tværs, så der har jeg været lidt strikkemodig. Og så har jeg også lige haft en periode, hvor det har været rigtig svært på den personlige front. Så har jeg også fået skrevet lidt bog. Og det går rigtig fint med det. Vi har fået lagt en plan for, hvordan bogen ligesom bliver færdig.
Og det er jo både skønt og skræmmende på samme tid, fordi for det første så ved jeg, at der kommer en færdig bog. Og jeg har også lige set en strikkepause med Ellen og Jeanette, og Ellen sagde også gav mig faktisk et rigtig godt citat, hvor jeg tænkte, det var lige et citat til mig, det der. Jeg tror, citatet hed Better Finish. Better Done Than Perfect. Og det tror jeg faktisk, at det er et citat, jeg lidt vil tage til mig i forbindelse med både mit bogskriveri. Fordi jeg har tit sådan tænkt, at det skal også virkelig være en god bog, og den skal virkelig også komme i dybden med nogle ting osv. Men sandheden er også bare, at jeg har ikke tid nok til at forske så meget. Så mange timer har jeg bare heller ikke i døgnet. Så jeg er også nødt til ligesom at prioritere, hvad det er, jeg gerne vil at hive frem. Og man kan jo altid sige, at der skal også være en forudsætning for at lave en toer eller en treer. Så jeg tror, at mit fokus skal være på, at de ting, jeg kan få skrevet frem om Nana Aakjær, det vil jeg prioritere. Og så kan der altid være en god, gedigen undskyldning for at skrive en bog mere senere. Så tak for det citat, Ellen Ewert. Ja, men den er godt i gang. Jeg har lige fået kapitel 4 færdig, og nu skal jeg så til at være i gang med kapitel 5. Jeg har lige skrevet om hendes engagement i kvindevalgretsforeningen her på Salling. Og nu skal jeg så til at i gang med at skrive lidt om deres Jeppe Aakjærs og Nannas år på Jentle. Og den sidste del, det kommer så til at handle om hendes tilværelse som enke og tiden efter Aakjær. Ja. Så alt i alt er det godt på vej. Rent personligt, så har jeg haft, nu er vi sådan ligesom officielt over den der strikkedel, men det har jo også lidt med hinanden at gøre. Jeg har lige haft sådan en periode, hvor jeg har virkelig ikke kun strikke andet end ret, altså meget simpelt strik, hvor jeg strikker ret rundt og rundt, eller ret og vrang max. Og det har haft noget at gøre med, at min datter blev syg faktisk både før jul, op til juleaften var hun syg første gang, og anden gang hun blev syg, så var hun faktisk så syg, så hvor jeg troede, at vi skulle til læge og have udskrevet noget penicillin, så hun kunne komme hjem og blive rask, der ender vi faktisk med at blive henvist til akutafdelingen på Viborg sygehus en torsdag formiddag. Og vi ender faktisk med, at både hende og jeg bliver indlagt og er indlagt i fra torsdag til tirsdag, så vi ser tronskiftet, det kommer vi til at se fra en sygeseng på Viborg sygehus. Det var nogle ret vilde dage faktisk, fordi lige pludselig skulle der sættes en behandling i gang for Kawasaki-syndrom, som var en sygdom, jeg ikke anede eksisterede. Kawasaki, det forbinder jeg mest med en motorcykel eller med en sko. Så jeg var sådan ret chokeret oven på det, men de satte så i gang med behandling, og det Kawasaki-syndrom er åbenbart noget, hvor immunforsvaret på en eller anden måde går i overdrive, eller hvad kan man sige, altså det har været i fuld gang med at bekæmpe noget sygdom, og lige pludselig så går det helt amok, fordi nu skal det simpelthen slå alt ned, og så er det ligesom om, at immunforsvaret kan ikke falde ned igen. Og i den sammenhæng, så kommer hjertet også på overbelastning, og i værste fald, hvis man ikke behandler med en meget skrap antibiotika og blodfortyndende medicin og scanner hjertet for at se, hvordan det udvikler sig, så kan det i værste fald betyde, at der kommer udpostninger på hjertet, og så vil Sofie kunne få blodprop. Og det var ret skræmmende at stå der og med et barn på knap 3 år og ikke vide, hvad i alverden, der skulle ske, og hvordan den behandling ville gå. Men ja, da de satte behandlingen i gang, og der gik måske 12 timer, så var hun faktisk i bedring igen. Og så begyndte hun at spise igen, og ja, feberen faldt, og
ja, det var et værre limbo, men vi kom igennem det, og det var heldigvis, så kunne vi så efter 5 dages indlæggelse blive udskrevet om tirsdagen og kom hjem, og så var hun hjemme en resten af ugen, og ja, i mandags var det første gang, hun var i dagpleje igen, og tirsdag var hun så til opfølgende scanning for at se, om alt med hjertet så normalt ud igen, og det gjorde det heldigvis. Der var ikke nu en irritation. Det er jo ligesom, når hjertet har været på overbelastning, så har det noget, kan det have noget væske i selve hjertesækken, og det havde det også, og det var så væk nu her om tirsdagen, så det var rigtig dejligt, så var bare mega lettet. Så ja, nu er vi sådan nogenlunde tilbage i en normal hverdag, men det har bare været helt vildt. Ja, kaotisk lige at starte 2024 med meget, meget sygt barn. Så derfor så har mit strik også måske været ret simpelt i perioder. Og det har jeg faktisk også godt kunne mærke i løbet af 2023, fordi det har også været 2023 var også det år, hvor jeg måtte erkende, at eller vi måtte erkende, at altså min far har Alzheimer, så det har vi sådan set godt vidst i snart 7 år. Og 2023 var så året, hvor han kom på plejehjem. Og det har jo også været en lidt længere proces med at flytte ham. Ja, men jeg tror, han er faldet godt til nu, og det er sådan en mærkelig ting som pårørende, altså at være i det der med, at ens far er dement. Det har påvirket mig. Ja, og det er måske egentlig ikke så mærkeligt, at det gør det, men jeg prøver at tænke på det positive i de besøg, altså når jeg kan besøge ham og være hos ham, og tænke på de minder, vi har haft sammen, og så er der nogle dage, der er gode, og hvor han kan huske rigtig mange ting, og så er der knap så gode dage. Og jeg er jo selvfølgelig også nogle gange nødt til at tænke på mig selv og min lille familie, og tænke på, hvordan jeg kan være der mest muligt for dem og passe på mig selv, og samtidig så man heller ikke ender med at brænde ud og tro, man skal være der for nogen, hvis man ikke engang selv har overskud til at være der for andre. Så det er sådan lidt det, der fylder i mit private liv, og jeg tror bare, jeg har haft svært ved at sige det. Det er ikke fordi, at jeg synes, at for eksempel nu Facebook og Instagram, det er jo ikke fordi, jeg ikke vil bruge de sociale medier til at fortælle om de ting, der sker i mit liv, sådan så at man også har et nuanceret billede af mig som person. Men jeg tror, jeg synes, der var en anden podcast, nu kan jeg ikke huske, om det var The Playful Knitter, Malene, som sagde, og nu skal jeg heller ikke bruge Malene, men der var en eller anden, der forklarede det lidt med, at det var ikke fordi, hun ikke ville nævne det gode, eller ikke ville nævne de triste ting, men hun brugte også bare Instagram måske lidt mere til at fremhæve de positive ting. Og det skal jo heller ikke blive sådan, at alle kanaler bare er sådan et glansbillede. Altså jeg prøver jo også her på min kanal, og jeg tænker at fremhæve de ting, som jeg gør forkert, og lære af mine erfaringer, for eksempel inden for strik. Så jeg vil også gerne vise, at jeg ikke er perfekt, og jeg laver fejl. Men jeg synes jo også bare, når du er tunet ind på min kanal, så er det jo mest inspiration til strik, du vil høre om, og så er det ikke så meget på mit privatliv. Men det er selvfølgelig også med til at give et helt menneske, at man nogle gange også hører lidt om privatlivet. Så det der, jeg vælger at gøre i det her afsnit, give lidt mere af mig selv og fortælle lidt om, hvordan det er også bag ved skærmen. Ja, så jeg er godt bakket op herhjemme, og jeg har heldigvis en sød mand og nogle dejlige unger, som kan støtte mig i alt det, der også sker.
Og det skal jeg også huske på, at der er alle mulige også gode ting, der skal jeg have i livet. Og ellers så vil jeg bare sige, hvis du har hængt på indtil nu, jeg vil jeg gerne slutte af med noget strikkerelateret, så vil jeg meget gerne sige tusind tak til alle jer, der har støttet op om og deltaget i Karina Brixes og min samstrik. Strik pynt med Kævel og Brix, som nok er den længste samstrik, jeg har sat gang i sammen med Karina her i 2023. Den løb næsten et år. Vi er ikke den længste, men ja, vi startede jo der tilbage i januar. Og tusind tak, fordi I deltog, og tillykke til vinderne af de lækre præmier. Tak til sponsorerne, som valgte at give nogle gaver til vores giveaway. Så ja, tusind tak for et dejligt strikkefællesskab. Tak, fordi vi var med i det. Og så vil jeg ønske dig rigtig god strikkelyst, og ja, håber vi ses en anden god gang. Hej.